I dag så bliver vi bortført af Shades MC og bliver smidt ud på en øde ø, hvor vores opgave er at finde en hemmelig skat. Lykkes det for os? Se med her i videoen. Åh, nu må vi efterhånden også have en del træ her, må vi ikke det? Altså, hvis nu vi lige tager og fjerner lidt af det dirt her. Jeg tænker os lige, vi bygger bare sådan en lille mikrobitte hus her. Gør vi ikke det? Og så lige ser vi lige her. Vi bygger et tag her. Og så kan vi, altså, det er ved at være træls nu her, det er ved at være mørkt. Vi vil gerne ligesom have det fikset. Godt. Så, bum. Lægger vi vores seng. Smukt, så går vi i seng. Godnat! What? Åh, what? Hvad skete der lige her? Der er nogen, der har sprunget det hele i luften. What? Oh, der er nogen, der gør med redstone herovre. Hvad i alverden? Hallo? Hvem er det? Ej, der er også skeletter. Hvad er det? Der er en creeper her. Oh, hvem er det, der står dernede? Er det Shadys? Hvad i alverden sker? Nej, nej, hvad sker der? Hvad sker der? Hallo? Nej. Hvad sker der lige, mand? Smid mig ud fra et fly? What? Ej, nej. Ej, hvad sker der her? Hvad i alverden er det lige, der sker? Ej, de har fjernet stierne. Jeg kan ikke engang komme op. Det er selvfølgelig træ, det her. Kom on, vi skal nok lige snuppe noget af det. Kom on. Så må vi kunne lære nogle stiger, ikke? Og så må vi på den måde komme op herfra. 1, 2, 3, 4. Måske er det nok. Det er også sådan lidt halvsmadret heroppe, kan jeg se. Come on. Okay, det kunne vi godt komme op af. Hvor i alverden er vi henne? Altså, det ligner sådan lidt, vi er ude på en... gør det ikke det? Okay, der er lidt... se, vi tager lige lidt af det her. Så kan vi lige få lavet lidt... lidt brød, som vi har lidt at spise. Fordi det går, jeg har det så okay lige nu. Det kan være, at Shades gav mig lidt mad, mens jeg var... mens jeg bagbundet mig. Nej, det er slimblok også, der er derovre. Det ligner faktisk, der er et hus, og jeg skulle lige prøve at løbe herover og kigge. Om der er et eller andet, vi kan bruge herover. Halløj. Der er et skib derude. Kan vi vide, om vi kan bruge det til at komme væk herfra? Jeg skal se, hvad har vi her? Det lyder som, der er lidt flagermus. Okay, der er simpelthen noget usynligt glas der. Der er køleskab. Altså, der er ikke noget i det. Jamen, hvad er det for noget lort? Hvorfor? Det er bare sådan en pyntekøkken. Ved du hvad, vi snupper altså taget her. Altså, hvad skal vi bruge et tag til? Når vi bare lige kan i stedet for... Altså, det spiser vi simpelthen. Det, det kan vi godt bruge. Lige lidt... Så det, men hvordan i verden skal vi komme væk herfra? Sådan der. Så har vi masser af brød. Vi har sådan en følelse her, faktisk. Okay, der er slet ikke noget i de her chests, vel? Nej, der er ikke rigtig noget. Vi burde have rigeligt med brød, men burde vi ikke det? Skal vi prøve at se, hvad har vi hernede? Kartofler. Jeg må indrømme, jeg vil nok faktisk hellere have brød, end jeg vil have kartofler. Jeg ved ikke mere derhjemme, men jeg tror, jeg tager brød i stedet for. Der er en enchanting table. Jeg har bare ikke noget enchant med. Men lad os sige, okay, det her det er vores base. Lad os lige tage, vi tager herovre. Prøver vi lige halvdelen af brødet lige her, fordi hvis nu vi skulle dø. Ja, så burde vi have noget mad ligesom til at... Jeg tror, vi skal lige ud og udforske den ø lidt her, se hvad der er. Altså, det ligner seriøst, jeg ikke, altså... Der er sådan en masse hus her, hvor der bare ingenting er i. Kan det være... Har man ikke nogen gange sammen hørt sådan nogle folk, der sådan har bygget sådan nogle ferieøer? Men hvor de måske er sådan gået for lidt. Så er de bare aldrig blevet udgivet, eller om man kalder det sådan. Folk er aldrig begyndt at komme og købe husene og så videre. Kan det være sådan noget i din stil?
Fordi at et eller andet sted, så er det meget fedt herude, ikke? Men det er bare... Det er mærkeligt. Der er ikke rigtig sådan helt... Ja, altså der er en masse ting her, og så alligevel så er der ingenting her. Okay, jeg har fundet en grotte her, og... Vi skal passe på, kan jeg høre. Der er en del flagermus her. Og skeletter også, eller hvad? Åh, nej. Kan I høre det? Okay, jeg ved ikke, hvor den er henne, men jeg tænker, vi skal have lidt bedre gear, før vi kan undersøge det her. Tror ikke det? Åh, det tror jeg. Ah, der er også et hyggeligt bitte hus her, der. Til Molotov. Åh, det vil blive lidt mørkt, er der. hvad i verden er der en bog her i? Hej, Molotov. Eftersom du stjal alt i mit skattekammer, skal du nu hjælpe mig med at få noget nyt. Der er en grotte på denne ø med en skattekiste fyldt med diamanter. Find den, og så kom tilbage. Find den. Og så kommer jeg tilbage og henter dig, Shady's MC. Ej, det var fordi, vi kom til at stjæle hans fra en skattekammer. Den er åbenbart sur over. Okay. Så det, vi skal simpelthen... Det er garanteret den der grotte, jeg var henne ved lige før, så vi kunne høre med alle de der skeletter og flagermus. Okay, vi skal lige huske at spise det, kan jeg se. Altså, jeg har bare ingenting. Altså, det... Okay, vi må skaffe lidt våben. Og vi må skaffe lidt gear. Så kan det være, vi... Ja, så må vi prøve, så vi ikke kan angribe det nede, så vi ikke kan få fat i... Okay, jeg tænker lige, vi sover lige, og så må vi lige få fat i noget armor her i morgen. Så er det der igen. Uff, okay. Ja, vi skal have lavet noget armor. Der er en zombie derovre, det kan vi ikke lide. Det kan vi ikke lide. Kommer han tæt på? Det gør han rent faktisk. Stone pickaxe! Hurr! Sådan der. Monster Hunter. Godt, nu har vi et jernsvær. Ja. Ui! Okay. Vores første mission er at dræbe en træls skeleton her. Sådan der. Uff, men vi klarer det jo simpelthen. Vi fik rent faktisk en bue, gør vi ikke det? Vi fik en bue og en pil. Sådan, mand. Nej. Okay, der er flere mobser. Kør! Sådan der. Der er også en edderkoppe. Ej, det vrimler med monster på den ø her, mand. Jeg har ikke fået noget armor endnu. Vi skal simpelthen have fat i noget, skal vi. Okay, her er altså den der grotte, som Shady snakker om, tror jeg. Okay, vi tør ikke lige gå helt ned endnu, men der er rent faktisk lidt jern her, kan jeg se. Okay, vi kommer altså lidt langt ned efterhånden, men vi har simpelthen ikke nok jern, har vi ikke? Der var egentlig mere også der. Jeg synes umiddelbart egentlig ikke, det sådan ligner, der er voldsomt mange hernede, gør det? Prøv lige at snige os lidt ned her. Og se om vi kan... der er noget mere jern der. Sådan der. Og... placerer den der, smider noget kul ind. Og jern ind. Smukt. Altså, det ser sådan rimelig stille og roligt ud hernede, gør det ikke det? Altså, der er lidt... skelet derovre, kan jeg se. Så laver vi... vi skal lige skynde os tæt. Den er på! Hvor blev den af? Den er lige foran mig! Sådan der! Det gik ikke så godt. Det gik ikke så godt, det der. Så fik vi også vores bukser. Nu har vi altså fuld iron gear. Sådan ting, vi skal ned og udforske den her grotte her. Se, hvad har vi her af sjove ting. Hvad er det for noget, vi har her? Watson har jeg ikke set før. Hvorfor skinner den helt? Er det bare mig, der er for gammeldags, eller hvad? What? Jeg kan godt se, at der er kommet lidt nye ting i de nye Minecraft-versioner her. Det har jeg altså ikke prøvet før, det der. Var der en her også, eller hvad? Hvor var det? Inks? Glow ink sack. Yes, vi har et monster med her. Sådan der. Godt, husk at spise.
Har vi egentlig noget i en af de huller her? Hvor der ikke rigtig er noget i? Mærkeligt. Oj. Okay, der er en creeper. Det kan vi ikke lide. Væk med dig. Oj, okay, okay. Den enderman også. Den gør ikke noget, med mindre vi gør noget. Så skal vi ikke satse på, den holder sig væk. Okay, det her, det ser mærkeligt ud. Okay, her er meget diamant. Der er en kist. Det må næsten være den. Der er skattekisten. Tror ikke det? Der var rigtig mange mobs her. Okay, jeg tror, det vi kan ikke kæmpe mod alle dem, kan vi det? Vi må bare sådan løbe ud, prøve at se, om vi kan snuppe det hele, og så løbe tilbage. Ja. Jeg tror, det er næste måde, vi gør det på. Kan I ikke skrive held og lykke ned i chatten? Så tænker jeg, det giver mig lidt ekstra held. Okay. Klar. 3, 2, 1. Jeg ved sådan ikke, hvad tør. Okay, vi løber. Der er creeper alt muligt. Og det springer. Der er mange diamonds her. Der er mange diamonds. Ej, nej. Okay. Halvanden hjert. Fik vi det seriøst? Okay, vi skal spise. Okay, vi skal op herfra. Det tror jeg seriøst ikke, det lykkedes det der. What? Der var bare monstre over alt, og så alligevel så lykkedes det rent faktisk at få det. Yes, okay, hvad fik vi? Skal vi se her. Okay. Okay. Jeg kom til at skifte. Det må man ikke. Eller, jeg ved sådan noget. Jeg kan ikke finde ud af. Nej. Jeg skal ikke dø nu. Nej! Okay. Vi er stadigvæk her, hvor vi... Og vi sov her sidst. Så vi er ikke så langt fra. Der er monster over det hele nu. Det kan vi ikke lide, det her. Det må være lige herovre, ja. Alle vores ting, de ligger. Prøv at se alt det diamant, vi har fået der, mand. Oj. Godt. Ned her. Høj. Gå væk med dig, tak. Sådan der. Skal vi lige have det der også? Ej. Jeg vil dø igen. Det dur ikke det her. Ej, okay. Vi skal simpelthen lige have sovet, skal vi? Det er ikke så godt det her. Shady, hvis du lavede det, du kommer hen mig, mand. Vi løber hen til vores lille hus her igen. Vi skal bare lige have det sidste af vores ting med. De var lige der. Sådan der. Og så løber vi altså lige hen til huset her igen. Lukker døren og skynder os at sove. vi overlevede, mand. Hui, det var godt tæt på, var det. Altså, teknisk set så døde vi jo, men heldigvis så kunne vi komme tilbage her til sengen. Og så fik vi altså, så nu har vi altså alle de her diamanter til Shady, så vi kan blive forhåbentlig gode venner igen, så han ikke er lidt sur over, at vi kommer til at snuppe tingene fra hans skattekammer. Men han skulle egentlig være kommet, skulle han ikke det? Jeg forstår ikke sådan lige helt. Jeg skal lige huske at spise lidt her. Lad os lige prøve at tjekke den båd herovre, fordi hvis nu, jeg ved ikke... Jeg ved, hvordan kan han egentlig overhovedet vide, at jeg har fundet diamanterne? Vi prøver lige... kan jeg vide, om jeg ikke kan sejle den der båd i stedet for? Det var sgu egentlig måske bare have startet med at prøve. Se om vi lige kunne sejle væk herfra, men det... det er selvfølgelig lidt for sent nu. Nu har vi i hvert fald klaret vores lille motion her. Og så håber jeg, at... at det hele bliver godt. Se her, der er heldigvis en stige op, kan jeg se. Oj. Sådan der. Der er en par kister her. Der er rent faktisk lidt armor hernede. Fedt nok. Jeg så bare ikke rigtig helt brug for det, har vi ikke. Men det er sådan noget helt andet. Det ligner ikke, der er så meget på det skib her godt nok. Hvad med... Okay, der er en bog her. Lad os lige smide det der væk. Flot, du fandt skatten. Der er bare et problem. Flyet, som skulle hente dig, er gået i stykker. Ej, come on. Her er en båd, du kan bruge til at sejle hjem igen. Hehe, ups. Shades MC. Husk, at Dia er mine. Ej, helt ærligt.
Så har han bare smidt ud på sådan en ø her. Og så kommer han ikke engang og henter mig igen. For fjerne sjælis. Okay. Jamen, det er selvfølgelig også fedt nok med en bitte båd, men... jeg tror umiddelbart, det kommer til at tage lidt tid, det her. Så... Men jeg tror egentlig, så jeg bare vil sige mange tak, fordi I så med på den video her. Jeg prøver simpelthen at finde hjem igen og få givet de her diamanter til Shadys, så han bliver glad igen. Så jeg håber, at I vil se med i min næste video. Eventuelt spille på Minecraft server, hvis I har lyst til det. Og ellers så bare tak for nu, alle mine dejlige freaks. Hej hej!